Suitcase deadlift eller kufferdødløft. Det er en dødløftsvariant, der ligner almindelig konventionel dødløft. Men i stedet for stangen liggende foran sig, så er man stangen liggende ved siden af sig. I udgangspunktet så træner øvelsen alle de samme muskler, som i det almindelige dødløft gør. Altså meget baglår, baller og rygstrækker. Men fordi man tager dem ved siden af sig, så skal man rotationsstabilisere og sideværsstabilisere, hvilket betyder, at man skal bruge de skrå mavemuskler og mavebøjerne.